Hvornår blev den bygget? Kirken er den største og ældste af Bornholms fire rundkirker og ligger på en bakketop på Vitasvej, ca. 500 meter nord for Østerlarsby. Kirkens mindst er været bygget omkring år 1150. Hvorfor er den placeret der? Lige der var pirater. Den ligger højt og midt på øen. Det var lidt efter vikingetiden, og der var ikke så mange love, som der er i dag. De fleste, der kom sejlende forbi, tænkte, at de kunne plyndre en by. Hvordan er den bygget? Kirkebygningen består af absiden. Det er bare en alterrunding. Og et rundt kor, som oprindeligt har været højere og indrettet til forsvar. Samt et rundt træstok. Højskib, hvis forsvarsindretninger endnu er kendelige. Bortset fra absiden, som blev retskrevet i 1874 og står ført tilbage til sin oprindelige skikkelse på kirkens ydre, så stærk overkaldtet, at man kun få steder kan skimte den rå eller kløvekamp, som er sunket og brar. Mark og strand. Muren opføres i Hansen to tykkelse som kastmuren med facit både udlader og indlader, og mellemrummene udfyldes af grus og jord. Historien bag ved den. Siden kalkmalerierne blev afdækket, har de været udsat for flere restaureringer for at være sikre deres bevaringstilstand bedst muligt. Kirkens en halvdel blev malet i 1300-tallet. Kirken er formentlig kalket over omkring 1600-tallet i forbindelse med kirkens overtagelse til selvejer. Med tiden glemte man, at der havde været kalkmalerier i Østerlars. Det blev opdaget, at kirken havde kalkmalerier i 1889 af Jakob Kornrup, som restaurerede dem i 1892. Og de blev også restaureret i 1960, 1995 og 2005 og 2006 af Nationalmuseet.